Hvad så sammen og hjertelig velkommen til den her video. Videoen er i dag blevet betalt og sponsoreret af Intel Core og Asus ROG. De har nemlig sendt mig den her mega fede laptop. Det er en Asus ROG Strix Gar 16, som er den her 16 tommer gaming bærbar, som er mega fed. Jeg tænker bare, at vi lige slavisk kører alt specs igennem, og så er det, at vi hopper direkte over til testingen, fordi jeg får lov til at teste den her PC i de sidste par dage og lave en lille gennemgang af, hvad den kan, og hvor jeg ligesom prøver på at se, om det her det faktisk er en laptop, der kan erstatte din computer derhjemme. Asus, de mener selv, og det er de sagt til mig, at den her PC her, den næsten skal kunne erstatte din stationære computer, så kraftfuld den er. Hvilket er et stort statement at komme med, så lad os finde ud af senere, om det faktisk holder stik. I PC'en her, der er en Intel Core i9-13980HX, som er en 24-kernet processor. Den har 8 performance cores, og så har den 16 efficiency cores, det vil sige 24 kerner i alt. Og de har lavet de her 8 performance cores for ligesom at dedikere en hel masse energi og fart til spillene. Og så er det ligesom de her efficiency cores til ligesom at have en masse ekstra power, men ikke nødvendigvis noget, der bliver brugt, hvis det ikke er nødvendigt. Det er mega praktisk, når man skal multitaske, især med alle de her ekstra kerner, og at de ligesom har valgt at så have mange kerner i så lille en PC her, men ligesom skrue lidt ned for dem, når man ikke skal bruge dem. Det er en rigtig smart sådan kompromisløsning. Fordi det her, det er jo selvfølgelig en bærbar, så derfor skal den også kunne holde batteri. Derfor er det så en god idé at så have den her slags hybridprocessor. Mega fed processor deri. Det er lige før, den næsten er mere kraftfuld, end jeg har i min egen desktop. Så det er fuldstændig vanvittigt, at det kan fås i så lille en bærbar her. Udover den her Intel-processor deri, så sidder der også et RTX 4080 grafikkort. 4080. Tjek tykkelsen på den bærbar her. Den er ikke særlig stor, den vejer ikke særlig meget. Og jeg vil faktisk sige, i forhold til alle mulige andre gaming-bærbare, så er den sådan en god hybrid, fordi den er ikke mega, mega tynd, som gør, at den ikke kan få ordentlig køling, men den er heller ikke mega stor og vild at se på, i forhold til, at den ligesom skal kunne få udluftning. Så den har det her hybrid-design, hvor det er, at den er tilpas kompakt, hvis det giver mening. Samt den har ligesom udluftning her i siderne, hvilket er nødvendigt, fordi den er bad boy her. Den kan satme trække noget strøm. Udover en mega god processor og grafikkort, så har den altså også 1 TB NVMe, i hvert fald den model, jeg har fået tilsendt her. Den har 32 GB RAM. Det er mere end rigeligt til både livestreaming, lave YouTube-videoer og selvfølgelig også game. Noget, jeg specielt har bemærket ved den, også i forhold til det, jeg har testet, som jeg også ser senere i videoen, det er, at skærmen, den er noget for sig. Jeg har prøvet mange bærbare, professionelle bærbare, og så også nogle, der er lavet til gaming, og så også nogle, der er lavet til sådan noget lightweight brug. Det er en rigtig lys skærm. Det er en 240 Hz i en bærbar. Det er altså jævnt vanvittigt. Du kan spille Fortnite, du kan spille Warzone, du kan spille CS uden problemer med den her, hvilket er ret crazy. Og til de lidt mere nørdede personer, så har den altså også DCI P3 rating på 100%, hvilket vil sige, at jeg da ikke forstår det. Den har rigtig god farve, lad os sige det sådan. Og det er lækkert saturated, uden at se for mærkeligt ud. Mega lækkert panel. 720p webcam. Der er ikke noget, den her PC mangler, vil jeg sige. Jo, måske lidt på siden her, fordi på siden, der har vi 2 USB-port, 2 USB-A. Vi har til et ladekabel, vi har til et Ethernet-stik på 2,5 gigabit. HDMI, som også kan køre HDMI 2,1, så det vil sige, at hvis du har en ekstern skærm, som har 2,1 input, så kan den altså køre op til 4K 120 Hz, for der skal mere end det, uden at alt for godt styr på det. I hvert fald har du en 240 Hz skærm derhjemme, eller det der ligner, den kan godt trække det også. 2 USB-C, Thunderbolt i øvrigt, det er en Intel-processor, så det er mega lækkert, og et jackstick. All around, en kæmpe godt spækket PC den her. Men en ting er, hvad der er i den. En anden ting er, hvordan den lever op til de tasks, du nu skal bruge den til. Skal du game, skal du stream og skal du lave YouTube-videoer? Jamen, er det her så de nye kompagnon? Måske, måske er det ikke. Videoen her er selvfølgelig betalt og sponsoreret af Asus, så I skal ikke se videoen som en slags anmeldelse. Det er mere en gennemgang for at se, hvad den kan. Så med det sagt, nyd videoen. Et lille spørgsmål, inden videoen starter. Sidder I selv og gamer på bærbar, eller spiller I på stationær computer? Skriv noget ned i kommentarfeltet. Lad os komme i gang med videoen. Lad os se, hvad den kan. Jeg har haft lidt tid til at lege med den her computer i et par dage, og jeg vil bare sige, at den kan godt lidt af hvert. Hele præmissen for den her PC, det er jo, at den skulle kunne erstatte din gaming-PC derhjemme. Så jeg synes, noget af det mest færdige vil jo selvfølgelig at så være at sammenligne, hvordan den performer i forskellige spil. Nuværende PC, som er et RTX 4090, som er det her meget, meget kraftfulde, hvis ikke det mest kraftfulde grafikkort lige nu. Bare alene min computer derovre, den kører 400 watt, hvis ikke 500 watt på det grafikkort. Den her PC her, den er rated op til 330 watt, så det vil sige, at uanset hvad, du vil ikke kunne få lige så meget power ud af en bærbar, fordi at du har så lidt mængde plads at gøre godt med i forhold til køling og i forhold til komponenter. Så jeg vil sige, at jeg regner ikke med den samme performance, men det der er mest vigtigt i min optik, det er jo, at det her med, at den kan multitask, kan den streame, kan den lave YouTube-videoer, kan den game os. Fordi en ting er, om man sidder med 500 fps, eller om man sidder med 200 fps. En anden ting er, om den kan håndtere alle de her ting samtidig. Det er multitasking, jeg er rigtig interesseret i. Men inden vi kommer mega meget videre med det, jeg vil lige snakke lidt omkring, hvad det er, at der både er lidt specielt ved de her Asus PC'er her, men også det, der er med en bærbar, fordi at når du har med en bærbar at gøre, så er du faktisk lidt selv herre over, hvor vildt det skal gå.
Fordi computeren her, den vil selvfølgelig, desto mere kraftfuld den skal være, desto varmere bliver den også. Men lad os nu sige, at du ligesom mig har den til at stå på siden af dit setup her, og det ligesom bare er din stationære PC, som du kan klappe sammen og tage med på tur, så vil det her faktisk være en ret fed løsning. Fordi man kan også købe sådan en ekstern sådan en blæser, der skyder endnu mere luft ind under PC'en, hvilket vil sige, at den kan klare mere. Med PC'en der følger det her ASUS-software her, som man blandt andet ser her på skærmen. Der er det, man nemlig har mulighed for at så justere mængden af megahertz. Det er egentlig sådan i bund og grund, og gigahertz, det er i bund og grund sådan, hvor meget power der ligesom her. GPU'en den er ikke særlig stresset, der står base clock, den er lige her. Den er ikke særlig stresset lige nu, men der er mulighed for at have ud i GPU-mode. Der er der mulighed for at sige Ultimate, Standard, Eco Mode og Optimized. Og det justerer det egentlig selv afhængig af, om du har den plukket i strøm eller hvad du har. Men man kan jo vælge at sige, okay, hvor mange performance core skal være tilgængelige, hvor mange det ene og det andet. Og især hvis man har den med on the go, fordi desto mere man vælger at konfigurere den, hvor den ikke skal bruge lige så meget power, jamen desto mere strøm vil den også kunne holde. Jeg kunne godt tænke mig at så bare give den fuld jonna, fordi vi skal ligesom kunne se, hvor godt performer den her PC her. Den kommer selvfølgelig til at larme lidt, når vi så tester den, men det er fint nok. Vi har to spil, vi skal prøve. Warzone, tænker jeg, den er oplagt. Det er en af de spil, jeg spiller rigtig meget, og det er også et rigtig krævende spil, som ikke nødvendigvis har mega mange frames, men heller ikke kræver mere end sådan noget 100 frames-ish, før du føler, at det kører godt. Counter-Strike 2 er også lige udkommet, så det skal vi også lige se, hvordan det holder op. Jeg får lige genstartet PC'en en gang, får smidt noget turbo mode på og gør den så powerful, som jeg overhovedet kan. Og så skal vi lige teste den i Warzone. Jeg er så testen i gang nu, og den sidder og kører på fuld smadder. Jeg kan se, at grafikkortet bliver godt presset, det kan man selvfølgelig ikke se, men herovre der står 86 grader, kan man så ikke mærke på PC'en. 86 grader, det lyder meget, men det er faktisk fint nok, især hvis det er, at den performer. Det den skal, altså den virkelig bare trykker igennem, og det har vi sat performance mode til. Den blev færdig her, en average FPS på 209 FPS. Det er rigtig godt. På vores main build derover, som er en fuldspækket 4090, den får altså 240 fps cirka. Der skal også lige siges, at forskerne er også, at det her det er 1080p, og det der derovre det er 1440p. Jeg synes lige, vi skal lave samme test igen, bare i 1440p, men mange de spiller på 1080p. Så det vil ligesom give et realistisk blik på, okay, hvis du nu bruger det på det her ekstra setup her, hvor du har en 240Hz eller 360Hz skærm, du så spiller 1080p. Men lad os lige prøve en gang, og så smide det over på laptopen en gang, fordi at det er nok også den her skærm, du kommer til at sidde game på, eftersom den også er 240Hz. Alright, det er faktisk sjovt, nu hvor den sidder og kører her på PC'en, så kører den faktisk under 80 grader på GPU'en. Det er jo også godt nok, når man sidder og spiller her. Jeg ved ikke lige, hvorfor der er en forskel til, når man spiller 1080p og så her. 152 fps average. Det er 90 fps under i forhold til min computer derhen, men det er et grafikkort, der koster dobbelt så meget som et 4080. Hvis der vi bare sidder og sammenligner desktop GPU'er med et 4080 og et 4090, så er et 4090 allerede der et meget bedre grafikkort. Det man gør, når man putter et grafikkort i en laptop, det er, at man gør, at den bruger mindre strøm, fordi når du har den der kæmpe brik af grafikkort, 90% af det er køling. Resten, det er, grafikkortet er ikke større end det her, selv hvis en lille chip her. Så resten det er bare køling. Så at man har lavet så meget køling ind i så lille en PC her, er jo decideret imponerende. 150 fps er langt mere end fint, og især på 1600p. De mener jo, at den både kan optage YouTube-videoer, den kan redigere YouTube-videoer, og den kan streame. Alle de ting her. Det skulle være den bedste content creator PC. Det jeg har gjort, det er, at jeg er inde i OBS. Jeg har sat den til at streame. Jeg sidder ikke og streamer ind på Twitch lige nu, men jeg har sådan en slags server, som den kan have en code til. Så den bruger i teorien den samme mængde kraft på at sidde og sende signal ud. Samt den sidder og optager på computeren, som er det gameplay, I kan se på skærmen nu her. Der er black bars på, men det er jo fordi, at den her skærm her, den er 1610 og ikke 1609. Det kan man jo altid bare gå ind og ændre i forhold til resolution, men den vil godt nok få black bars, hvis man optager skærmen direkte på PC'en. Men ellers er det bare med at ændre opløsning. Det gør ikke så meget. Men som jeg ser lige nu hvor jeg sidder og spiller på bærbaren, der har den cirka de der omkring 100 frames-ish, som er mere end fint. Og det er jo fordi, den spiller på den her høje opløsning, 1600p. Jeg sidder her med 130 lige nu, når jeg er inde i den bygning her. Hvilket egentlig også er mere end fint. Det er i hvert fald ikke noget, hvor jeg tænker, hold da op, det kører godt nok dårligt. Altså, det kører vildt lækkert. Det er også det her med, at de smider jo en meget høj opløsning skærm på en laptop. Hvilket man sådan, som udgangspunkt tænker, sådan, okay, det er jo bitte galt at gøre det. Men fordi at PC'en er så kraftfuld, så kan den godt tåle det. Lad os hoppe over på 1080p. Kan vi herover, og nu er det 1080p. Alright. Okay, den kører lige en del højere, når det er 1080p. Men altså, det her det er som at spille på min PC derover. Jeg ved, jeg spiller med omkring sådan noget 180-200 fps i Warzone. Så at den kører med 25% mindre herpå, det er satme fint. Det er faktisk rigtig imponeret over. Hold da op. Jeg vil umiddelbart sige, som en erfaren Warzone-spiller, så består den Warzone-testen. Ui, to våben her. Lækkert. Det fungerer sgu meget godt, det her. Jeg er lidt træt af, at jeg skal sende PC'en tilbage faktisk, fordi at sådan en on-the-go Warzone-PC her, den kunne jeg så godt, den skulle jeg da gerne bede om. Der er en deroppe. Skal vi ligesom ikke få ham? Sådan en granat heroppe. Ja, kom nu lidt. Counter-Strike 2. Vi sidder med det helt nye.
Det er lækkert, vi rammer lækkerheden. Den streamer med 6000 bitrate, den optager os med 6000 bitrate. Så play en gang. Vi skal selvfølgelig ikke ind i noget helt vildt, vi skal bare ind i noget deathmatch, tænker jeg. Sådan noget som CSGO, det kunne jo køre på sådan noget næsten 1000 fps, hvis du... det kan det i hvert fald på min setup derovre. Og det var også nødvendigt med mange frames, fordi det kørte på en gammel engine. Nu er det en ny engine, så jeg tror ikke, at den er lige så ustabil og lige så træls at spille på, hvis du har lidt lavere frames. Så jeg tror ikke, man skal se CS som et spil, hvor man skal have 1000 frames længere, men måske et mere, hvor man skal ligge på de der tilsvarende mange hertz, man nu har på skærmen. Men lige nu kører 240. Så længe vi kører over med det, så er det jo fint, og så længe du kan køre over 240 på 1600p også, så er det jo fint. Så lad os se, hvor godt det kører engang. Som udgangspunkt, så kører det jo, det kører fint. Der er jo ikke så meget der. CS, det er jo et spil, som alle computer gerne skulle kunne trække jo. Og igen, den streamer det, optager det uden problemer. Den gør det hele, gør alt det, man skal bruge. Jamen CS, den kører i hvert fald omkring de der 240, som er minimum, som den skulle køre, når det er en 240 Hz skærm. Det klarer den jo super godt. Ikke så meget at sige der. Jeg har heller ikke forventet, at den vil have svært ved det. En anden test, vi lige skal prøve. Kan den her computer også godt sidde og redigere videoer? Lad os hoppe ind i et redigeringsprogram, og så lige få tjekket det ud. Vi sidder med Vegas Pro 18. Det er et redigeringsprogram, som ikke særlig mange bruger længere. Men jeg vil sige, det er ikke det mest stabile software, der findes. Det gør det skal, og det er noget, jeg selv redigerer i stadigvæk. Selvom at man skal redigere i et Adobe Premiere eller DaVinci Resolve. Det er de to programmer, jeg vil anbefale. Og hvis den kan køre det her, så kan den også køre dem, fordi at de er bedre optimeret, lad os sige det sådan. Når det kommer til at redigere videoer og til at redigere content, så handler det rigtig meget omkring størrelsen af filerne. Hvad er det for nogle filer, du har med at gøre? Hvor hurtigt er din computer? Computeren her skulle ikke være noget problem. Den er rigtig, rigtig hurtig. Computeren her, den er rigtig, rigtig hurtig, så selve hastigheden her på og hvor meget power den nu engang har, skulle ikke være problemet. Men lad os nu lige engang se, om den ikke kan holde stik. På det her kamera, jeg filmer på lige nu, så optager kameraet i en meget, meget høj opløsning, som fylder rigtig meget, hvilket vil sige, at du skal bruge en rigtig hurtig SSD eller harddisk. Men til gengæld så filerne er meget nemme for programmerne at aflæse, fordi at de er ukomprimeret. Jeg har smidt nogle filer over på min computer her, som er komprimeret, fordi de er optaget på et kamera, som optager i lidt mindre filstørrelser, men fordi de mindre filstørrelserne, så er de også komprimeret. Det her det er stadig 4K, det her det er også 4K, men det her det fylder meget mindre end det her. Men til gengæld er det også komprimeret. Det er nogle clips, jeg har fra en Ibiza-tur. Og som udgangspunkt, så det her med, at du kan se clipsene, uden at skulle lave det, man kalder en proxy. En proxy, det er sådan en slags kopi af det video, du har, men i meget lavere opløsning, så er det nemmere ligesom at redigere i. Men udgangspunkt her er, at man kan hoppe frem, uden det hakker osv. Man kan justere det til, lave små overgange, ændre noget der, har nogle fede clips der. Jeg kan godt lige tænke mig at lave et lille zoom, hvor den lige zoomer lidt hurtigt ind, så jeg gør sådan der. Whoop, zoomer den lige ind i starten af klippet. Her, der er jeg meget, meget træt. Der skal sgu gerne lige have den lige zoomer ind, når jeg lige tager fingeren op. Her, hurtigt, zoomer ind, så lige bliver sådan en slags zoom-effekt. Men ja, det virker jo også helt perfekt, og det virker som det skal. Når det kommer til multitasking, og det kommer til at streame osv., den har den her 24-kerner processor, hvilket gør det rigtig nemt at så streame lidt tungere spil, og også redigere og lave generelt mange ting på én gang. Der er ikke noget, den her computer, den som udgangspunkt mangler. Den kan redigere, den kan streame, den kan game. Og igen, desto flere ting, du smider oven på den, desto mindre FPS vil du også få i forhold til at game. Jeg streamede gameplay, og jeg streamede med webcam, og det er helt klart nogle af de ting, som trækker allermest, når det er, man sidder og gamer og streamer. Kan den her computer så erstatte din PC derhjemme? Det vil jeg argumentere for, at den godt kan. Hvis det er, man står i en situation, hvor man gerne vil have et setup, du kan tage med rundt, som f.eks. en bærbar, hvor du bare lige tager stikkene ud, og så har du det mere on the go. Det kan være, du skal bruge den til flere ting. Du skal også bruge den op i skolen. Det kan også være, du skal bruge den på arbejde, et eller andet. Kan den altså levere det, den skal. Sidst jeg tjekkede, så var prisen på Asus egen hjemmeside kun 23.000. Og jeg siger kun, det er mange penge for en computer. Men i forhold til, hvad specs den leverer, så er det rigtig godt. Og i taget betragtning af, hvor nemt den er med rundt. Du får ikke en stationær i den kaliber, som er så nem at have med rundt til de penge. Normalt vil jeg ikke selv kunne bruge en laptop, fordi at jeg sidder også ved det samme PC-setup hele tiden, fordi jeg er ikke i den, kan man sige, situation, hvor jeg nødvendigvis skal bruge en laptop. Men skal I bruge en laptop? En bærbar computer. Noget til at game på. On the go. Det her, det er et rigtig godt bud. Jeg håber, I nåede videoen, og tusind tak til Asus for at sponsorere den. Det er rigtig sjovt at få lov til at lege lidt med den PC her, og få lov til at få et lille indblik i, hvor gode bærbare egentlig er blevet. Og så er ikke så meget mere at sige. Tak fordi I så med i videoen. Håber, I nåede den. Smid den gerne en like. Igen, husk at kommentere. Hvad spiller I på derhjemme? Spiller I på en bærbar, eller spiller I på en stationær? Det var i hvert fald den video her. Vi ses i den næste. Peace.